Der lige frem til stregen. Den her streg. Ja, den der. Frem med fordækkene til stregen. Men du skal lige vente til ham, den sidste, han er klar. Ja, ja. Jeg tror ikke, jeg kan vinde mod den der helt seriøst. Du kan gerne sætte dig ind i bilen. Ja, tak. Ja, jeg er i gang med min champ. Hov, den skal lige fixes. To sekunder. Undskyld, gutter. Den blev lige nakket af nogle tæpper, ikke? Nå, var der nogen, der stod og sparket på den, eller hvad? Ja, der var nogen, der hoppede på den, nogen, der sparkede på den, nogen, der slog mig ned, bro. Det er derfor, jeg først kommer nu. Hvad? Dem får vi da vist lige fat i lidt senere, du. De har smadret min solbriller også, bro. Jeg vil sygt gerne lægge sagen mod de der to der. Hvad er de gang i? Jeg ved det ikke, mand. Jeg ved det ikke. Er du okay igen? Er du okay? Ja, jeg er okay igen. Jeg skal lidt to gode hånd om mig. Men jeg er klar til at køre. Det er jeg også. Sæt dig hen i bilen. Jack, jeg skulle slå to af dem der ned, men det var fordi, det rørte Tyler. Så jeg slår lige to af dem. Vi ikke lægger os ud med de forkerte, du går hen til LTF i stedet for. Ikke fordi jeg går hen til LTF, Tyler han skulle en af mine gode kammerater, så... Jeg lige så, han blev nappet, der sådan slår den skulle begge to ned, okay. Fordi... Men jeg kan ikke høre noget nu, men nu kører vi. Det er on. Det er godt, tak. On your mark. Get set. Go! Dang it, man. Den er alt for hurtig, den der. Der kan jeg komme nu efter? Oh, nej, det kan jeg ikke. Dang, man. Nå, GG til ham. Nå, det var ham i den røde, der vandt. Den er altså godt nok heftig, den er. Ja. Er du okay? Ja, jeg tror, jeg er okay, bro. Jeg tror, jeg er okay. Hvad? Jeg tror nemlig... Oh. Tak for race. Den er godt nok stram, den her. Race, ja, den er... det kører lidt for hurtigt, bro. Jeg kan ikke rigtig styre den selv, som du kan se. Tror du, vi kan få den op på vejen igen? Ja, jeg kan godt prøve. Jeg gør det forsigtigt. Vil du med? Nej, min bil står lige herhenne. Nu fjerner jeg altså lige. Det skider jeg med. Først taber du til en EMS, og så taber du til den anden bagefter. Det går da ikke så godt for dig, Jack. Nej, men den er OP, den der røde en. Jeg har godt set, den flyver sådan rimelig meget op på to hjul. Ja, det... Der er noget galt med den. Jeg tror, den er sprøjtet eller noget. Ja. Din den burde sgu da kunne rende fra den. Ja, jeg har lige brugt 55.000 på turbo. Men er din fuld tunet? Nej. Den har bare turbo, og så har den en tak transmission. Ja, så den er der, hvor du brænder, den er varm. Ja, men det koster... Altså, det koster 60-70.000 at opgradere den. Hvis jeg ikke akut, kan du ikke køre ned og holde øje med, hvem der vinder, og så lige sige det til mig? Jo. Fordi jeg har den nede på politistationen. Tak. Så må du gerne sende den afsted, Jack. Ja. Steffen, bare lige skriv til mig på Discord. Er I klar? On your mark. Get set. Go! De kørte ind i hinanden. Shit. De trønte. Luna, hun er sur nu. Hun er sur. Han får tæsk. Nikolaj, han får tæsk, og de kommer tilbage. Jeg tror, han er død. Det var den sort. Var det sort, der vandt? Skriv lige til mig. Hvad skal jeg skrive? Sort? Jeg har bare lige skrevet, hvilken bil. Lige nu er det jo, hvad hedder det, fandt den sort, du ved, her. Ja, det har jeg også skrevet med. Så skal vi bare have fået dem fra den sidste. Har du ikke nogen derfra? Vi har ham Jens der. Ja, og hvem skal han ikke køre? Var der ikke andre, der vandt? Ved jeg, hvordan jeg synes, vi skal afgøre det. Alle mod alle. Dem, der har vundet, de kan få lov til at køre. Jamen, så skal du jo sådan set have Shaik med, jo. Ja, Steffen kommer til at være med. Jamen, så smider alle ned, så starter jeg den op. Men jeg har jo lige tabt mod nogen. Du skal længere til... Jamen, det var ikke det, mens alle mod alle var der. Kan du køre lige tilbage? Har du... hvem vandt det jer to egentlig? Var det ikke jer to, der kørte mod hinanden? Jeg vandt ikke. Bare rolig. alle ved en ægte muskelbil altid vinder i sådan noget drag. Altså, så er det bare bøssebilen, eller den der mærkelige røde en vinder. Er det der en Dominator? Ja. Hvor meget er der gjort ved den? Det hele? Ja, nej, den mangler kun motoren, tror jeg. Så er den der. Dominator, den koster kun 6,5. Ja, du skal bare vinde, okay? Denne her, ikke? Den slår Dominatoren. Stort. Den der, den er endnu billigere. Ja.
Denne her, men det er fordi, du ved godt, denne her, den starter på 100 km i timen. Det er det, der er så godt ved den. De andre kan ikke engang nå at ramme 100, før de er nede i bunden. Altså, min bil der er henne, og den koster jo 100.000, og så har jeg lige tunet den for 55.000. What? Nej, du er en magisk pige, tror jeg. Tror du kan nogle tricks? Måske vi engang imellem skal udnytte det. Så er den trylle væk. Nå, fanden med Lissu ligger som mig. Hold da kæft. Nå, skal jeg sætte noget løb i gang? Er der styr på det dernede, Sjajk? Ja, hernede. Hvem skal køre? Jeg har jo kørt tilbage igen nu. Ja. Okay, jeg har sagt det til Jan. Stem. Ja. Det er en runde, og den første, der kommer op til min bil, som står og har blink på lige nu. Du holder dig over. Ja, men I skal køre fra der, hvor jeg startede med at køre. Ja. Og så bare køre. Og starter du det ikke? Jo, jeg skal også starte det. Godt så. Hvis du lige kører lidt tættere på de andre, så kan du også høre, når jeg skyder. Og det er fint. Fint. Stadigvæk. Kan alle høre mig? Giv et horn fra Sjajk af, hvis I kan høre. Altid er fint. On your mark. Get set. Go. Oh shit man. Åh, nej, skal jeg foran? Kom her foran. Shit. Vinder jeg? Nej. Oh, bro, var det ikke lige en der forfærdende bil? Vinder jeg? Hvorfor en bil? Vent jer, seriøst? En bilhold der, jeg ved det, jeg bare glemte. Jeg tror, vent de kommer jer. Nu, så bare... Nej, I skal tilbage også. I skal hele vejen tilbage til min bil, har jeg sagt. Ah, fuck. Stoppede du bare op, eller hvad? Ja, jeg stoppede jo bare derop. Jeg var først derop, mand. Så stoppede jeg. Åh, nej. Han satte, at I skulle rundt. Ja, det er jeg så ikke lige lagt mærke til. Du har alligevel så mange penge. Ja, ja. Han vandt. Nej, hvad fuck laver han? Jo. Shit, mand. Jeg var først derop. Nej, så tog du mig lige fra den lange. Ja. Jeg forstener den bil der, hvad sker der, mand? Jamen, jeg flækkede jer alle sammen i starten der. Gæs, jeg må også have fået en meget bedre start end dig før. Du var hurtig der jo. Ja, jeg ved sgu ikke lige, hvad der skete. Og så er jeg ved at løbe tør for benzin. Du har køjfet med mig. Jeg sværger, mand. Du er næsten ikke stylet. Ja, det var jeg. Jeg lagde også mærke til det. Jeg havde så ikke hørt, at vi skulle køre hele vejen tilbage igen. Så jeg stoppede bare for hende. Jeg vandt dernede jo, så jeg vandt! Wow! Tillykke! Hov! Skete der noget? Risse, er det vild? Nej, okay, godt så Risse ikke det vild. ja, det er fint du. Steffen, det kan godt være, du vandt alligevel. Vandt du? Arv, stopp! Nej, jeg vandt ikke. Undskyld mig engang. Jeg var på at tænde den, men den gad ikke rigtig, så jeg gav den lige en rystetur. Altså, Jack og Scarlett. Ja? Jeg var den første, der var dernede for inden af. Og så stoppede jeg. Så stoppede jeg, fordi jeg troede... Åh, nej. Du skulle have kørt, jo. Jamen, det vidste jeg jo ikke, mand. Åh, nej. Det sagde han da til os. Ja, men jeg hører ikke så godt, åbenbart. Shaik, er det færdigt nu? Det tror jeg. Skal vi køre tilbage, så eller hvad? Ja, jeg tror, det var mig, der vandt. Det er i hvert fald det... Sådan det ser ud. Nå, fordi du kørte før. Det er fordi, det er knægten, der står for det. Nej. Jeg troede faktisk, der var kommet. Jeg var lige oppe at høre, hvad de andre de sagde. De sagde, at de troede også kun, det var oppe. Okay, fint. Top. Så vandt han. Nå, vinder du, Sjajk. Skal vi ud og fest? Jeg vandt nogle penge. Hvor mange penge? Rundt på, eller hvad? Nej, jeg hørte du, hvad vi gjorde ved Sjajk? Nej, jeg skal med. Du må ikke køre endnu. Jeg skal lige med. Sjajk, hørte du, hvad vi gjorde ved... Nej, Scarlett. Hørte du, hvad vi gjorde ved Sjajk? Tak for det, Tobias. Jamen, kollega derovre, han sagde godt nok, at I kørte et race med ham. Ah, det er så krigdolt ud. Han vil lige køre ham. Jeg forstår ikke lige, hvad der er. Magiske fingre. Jamen, han fik røv. Den er hisse, den der sådan en MS-vogn der. Hop, der kommer han. Når vi snakker om solen, så skinner den. Men det var mig... Jeg vandt. Det var mig. Jeg vandt. Ja, tillykke. Ja, hvis det handlede om at komme først tilbage igen, så ja, så vandt du. Jeg tror, hvis du var med med den der, så havde ingen nogen chance. Nej, det havde jeg ikke nogen chance, ja. Men tror du ikke, folk havde undret sig lidt, hvis de bare lige fik bare jul af den der? Jeg tror heller ikke, du havde regnet med det i hvert fald. Nej, det havde jeg heller ikke. Det kunne ellers have været fedt.
Det var så grineren. Og du sagde bare, jo, det kan vi godt, ligesom alt på dig, Alex. Du kan næsten bare se det på ham med det samme, at... Jamen, jeg tænkte, den der... Med det samme. Jeg tænkte, den der, den når ikke kører 10 meter, før jeg er ned i den anden ende. Men det var så omvendt. Ja, det var så omvendt. Du når ikke at køre 10 meter, før jeg var ned i den anden ende. Genialt. Det var mega grineren. Nå, men Shaik, skal vi ned og passe jobbet lidt, eller...? Ja, lad os gøre det. Ja, vi skal også finde ud af, hvordan vi får den der hjem. Nej, men ikke. Okay. Kan du ikke... har du ikke på magiske fingre til den ene? Jamen, jeg er mekaniker jo også. Nå, fedt, hvor meget vand du. 2.000. Ja, der er en heroppe. Hvorfor er det så vildt? Hvordan er du, Shaik? Fordi at vi er kun to heroppe, og vi skal have et motorcykel, og den der med hjemme også. Du er konge over biler, jo. Ja, Elias, han tager hjemme af. Har Elias ikke taget din motorcykel hjem? Hvad du siger, Shaik? Jeg siger, det er okay, jeg kører. Ja, jeg tager motorcyklen. Du kører bare, jeg kommer ned til bilforhandleren. Yes, vi ses. Det var sgu da utroligt, man. Hold kæft, jeg sidder og skreg hele vejen derned. Gjorde du? Jamen, fordi de er alle sammen hurtigere end mig, lige til at starte med. Og så lige pludselig, så begynder min bare at trække. Så kan vi altså ned og finde ud af det der, vi skulle snakke om tidligere, som du var det. Ja, I promise. We'll do that right now. I'm on my way. Hvad siger du, Shaik? Har du vundet eller noget? Ja, jeg har lige vundet i ventet. Unfair. Jeg vil også have lavet med nemlig. Hvor er I henne? På vej tilbage til bilen fra alle andre. Hvor fanden er det, har det? Det var oppe i Sandy. Hold da kæft, det var langt væk. Hvad for en bil var det? Det var den der LG. Steffen, jeg overvejede virkelig at tage dig, der ved du, hvor stærkt du kørte. Hva? Ved du, hvor stærkt du kørte nogle gange? Ja. Jeg kørte lige bagefter dig, mand. Det er du, Shaik. Pas på stridseren bag dig. Hallo. Tobias, jeg kørte mellem fucking 70 og 82. Eller før sidste løb? Shaik, du skal lige svare mig på en ting. Det kunne godt være sådan, eller lad så sådan løbende. Gjorde du ikke? Nej, det er sgu ikke muligt. Jo, det er det da. Hvordan? Du kan da tørre det ned, så kan du betale nogle penge, og så kan du få det tunet, og så kan du køre op og tage det sidste løb. Åh ja, det er selvfølgelig rigtigt, men jeg tror ikke rigtigt, jeg havde tid til det. Nå okay, du var bare heldig på den sidste eller hvad? Ja, åbenbart. Ja, fordi du tabte jo til Dominatoren sidste gang. Ja, det gjorde jeg nemlig. Så jeg synes bare, at det var lidt heldigt. Men alt andet, det tog der på... Alle de andre biler tog der på accelerationen. Ja, ja, I var alle sammen foran mig lige der i starten. Men så begyndte den her... Jamen, så kom du bare at smine. Så begyndte den her at spinne med misen. Forstår du? Ja. Jeg tror, jeg skal putte mere godt i den. Ja, jeg tror, jeg skal stjæle den. Der er den ved så god ude hjemme på væggen. Hjemme på væggen? Ja. Ja, okay. Shaik, vi skal lige snakke ned med bilforhandleren. Ja. Tobias. Ja. Det eneste tidspunkt, hvor jeg kørte for hurtigt, det var på vej op til dig. Det kunne jeg da godt mærke. Du kørte som egentlig helt. Jeg kørte 100 eller sådan noget på vej op til dig. Må jeg gerne få nogle penge? Ja, fordi du er min søn. Hvor mange penge må jeg få? Jeg trækker bare lige dig, så er der ingen, der hører det. $135. Så irriterende. Okay, så er de penge, jeg har på mig. Hvor meget har du på dig? 4.500. Så kommer jeg aldrig op til den bil, jeg gerne vil have.